Nu er det jo snart ved at være julefrokost i tid igen, og som det ældste medlem af klubben, så har jeg jo ligesom undgået det sædvanlige palaver omkring mad og hvad fanden vi skal spise og det ene og det andet. Og da vores formand jo er lidt af en svagpis, og resten af klubbens medlemmer er nogle kulturelle analfabeter, så har jeg faktisk egenhændigt i år gået ud og skaffet os en kok. Og det er ham, vi skal ned og besøge lige her om lidt. Og det er min gamle ven, skibskokken Himmler, som vi skal ned på det gode skib Hanne og se, om han i det hele taget er hjemme. Og det har vi i hvert fald aftalt, så det håber jeg er med. Men I følger med her, og så bliver det jo spændende, hvordan Himmler han har det, og han er frisk. Banker i hver en havn, så snart han er der. For når en sailor, en rigtig sailor går i land, så ved man aldrig, hvad der kan ske. Langs med hele kajen, går glæden. Hvad så, er du frisk? Ja. Jeg skulle tage. Ja, dig Jesper. Ja, du kan godt huske, vi havde en aftale der, ikke? Ja, hvad fanden var det? Var det noget med... Jeg skulle lave vi skulle lige prøve at kigge lidt på menuen til julefrokosten. Ja, julefrokosten, ja. Ja. Men det var nogle landkrabber. Ja, nogle røvhuller alle sammen. Men du skulle være med på det. Men skal vi ikke bare se at komme derud af? Er du klar? Ja. Jeg har lidt af et program jo. Går du tidligt på dagen jo? Ja, klokken er 3 efterhånden, så vi er jo ikke sådan der. Det er jo dejligt i dag. Ja, det er sgu godt. Det er lige været tid. Nu er det tidligt på dagen, så kan vi sgu starte med lidt morgenmad. Hvad satan? Ja, der var kun en enkelt rundt om. For fanden. Men hvad har du tænkt dig? Jamen, vi skal jo bare hen til dit køkken, og så lidt i gang med at brygge lidt forskelligt sammen. Så må jeg jo se, hvad du kan få frembragt. Det er jeg spændt på. Jamen, det er også rigtigt. Ja, men skål da. Ja, skål du. Godmorgen. Ja. Det er sgu dejligt. Stimmende kind mod kind, og månen står vagt og brummer i takt. Skubbe, ja, når en sailor, en rigtig sailor går i land, så ved man aldrig. Ja, jamen, så nærmere Jesper. Nu kommer vi ud i køkkenet her. Velkommen til køkkenet. Så vil vi til at banke noget julefrokost sammen til jer, vandkrabber. Så Ja. den laver ikke sig selv, så du vil tage nogle råvarer med til mig. Hvad har du? Jeg har taget en rigtig god foie gras med her, som jeg selv har importeret nede fra den sydlige egne model. Ja, det er spændende. Ja, den tror jeg faktisk godt, vi kan glæde os rigtig meget til. Den er Foie gras må jeg se. Umuligt at få fat i herhjemme. Ja, Den var du ikke så glad for. det duer ikke, du. Nej. Det, jeg skal til, du, det er noget anderledes. Ja. Ja, du ser her. Jeg tror, det som I drenge I har brug for til jeres julefrokost, det er en gang forloren fiskesuppe. Sådan. Sådan, så kører den nu. Ja, vi tager sgu det sidste med. Sådan. På med det har vi her. Førsteklasses bajsild. Hvem Jamen, der kommer jo det er jo en til 12 mand, hvis de ellers alle sammen gider møde op. Det er jo ikke det store fremmøde, der plejer at være til løbende i løbet af sæsonen. Men nu må vi jo se. Hvem er det? Vi har jo en Martin Ibinger for eksempel, hvis du kender ham. Landkrabber. Ja, så har vi noget Thor Schmidt og Landkrabber. Claus Frøslev. Jeg er vatpik, du. Ja, fuldstændig. Jeg er med helt vanvittigt. Ja. Det er, vi lige skal have sådan en enkelt en. Jeg tror, jeg skulle lige skrive dem der ned på. Ja. Skål, giver du. Skål du. Ja. Jo, god nok. Men jeg tror, at vores margarine her, den skal lige smelte lidt mere. Sådan en lille smule krydderi kan lige komme på der, sådan der. For at opbygge en god appetit, så starter vi med en
ret godt med vinterbadning. Ja. Så den der er friske. Okay. Så gerne har sådan en varm badekar, har jeg hørt. Han har simpelthen et badekar, tror du? Ja. Okay. Ja, så der bliver vi lige kølehallet i bagefter. Ja. Ja. Og så, hvad skal I ellers lave? Plejer vi jo at se en lille smule film, men det tænkte jeg, det kunne vi måske gøre, mens du eventuelt stod lidt i køkkenet og hyggede dig. Ja. Har Rasmus snakket om en, der hed et eller andet, Dukes of et eller andet? Dukes of Hazzard. Ja, det kan godt passe. Det kan godt passe, Dukes of Hazzard der, ja. Ja, den er, jeg ved ikke, om det er noget med kortspil at gøre, eller hvad. Men den må han selv skaffe, den film der. Jeg vil gerne se den. Jamen, det siger til ham, at den skaffer han selv, så smider vi den på. Det lyder sgu spændende. Himler, og så kører vi jo op i ham Sunkes sommerhus. I Liseleje, oppe i gamle fiskeleje deroppe. Jeg tænkte, du kunne måske føle dig hjemme deroppe. Hyggeligt. Dejligt sted. Ja. Der kommer, hvem får vi mere med? Så kommer der Thomas Poulsen nede fra Roskilde. Ja, en dejlig havtaske er han. Ja. Kommer der ham Torben. Ja. Ja. Ja, fra Vestkyst. Ja. Grundlaget var den her fiskesuppe. Jeg synes, at man har smurt panden godt. Det er ved at være der, kan jeg se. Så har vi de her små fisk. Det er sild. Dejlige, danske, friske sild. Dem skal vi have ned i fiskesuppen. Eller lige en til hver også. Det er bare den demo-menu. Ja. Og det er så de store fisk, så skal der sådan nogle små fisk i. Er det det, vi kan forvente os til julefrokosten? Ja. Okay, godt nok. God dansk fiskesuppe, du. Ja. Det ser sgu godt ud. Det er rigtig godt, du. Yes. Så ryger de små fisk. De ryger så herned i det her hav her, margarinehavet her. Det synes jeg bare, at vi skal simpelthen sige, at nu er maden klar. Altså, det skal vi selvfølgelig spise nu. Ja. Så. Og lige ved at gå galt der, hva'? Ja. Den ene fisk, du, den tager jeg. Sådan der. Godt så. Så får du den anden fisk her. Sådan her. Ja. Ja, og de små fisk, de er også gode. De små fisk er rigtig gode. Ja. Det kan godt se, det er sgu bedre end alt det der paté og forgrejs og alt det der. Det kan godt være, at vi skal prøve at gå efter det her. Ja. Den er da død. Jeg har glemt, at den hjælper. Ja. Men så... Det bliver enige om det den 16. Ja. Godt. Omkring kl. 2, ikke? Ja. Der kommer de andre valgfælde. Så sætter jeg nu en flaskepost ud til alle de andre. Og vi skal sørge for at være der. Ja. Jeg møder ikke op og laver mad til så mange. Nej. Så du giver lige en klar besked. Giver klar besked. Den 16. og det er kl. 2. 33. oktober. 33. oktober. Ja. Ja. Ja, jeg synes, vi skal spise op. Ja. Det fortjener man sgu næsten. Ja. Så skal du have. Men vi ses den 16. Det gør vi. Vi glæder os. Det gør vi. Tak for det. Tak for at måtte komme. Jamen, det er i orden. God tur hjem. Tak for det. Hej du. Hej. Her er så skibskokken Himler. Jeg siger, at vi ses den 16. december. Så jeg skal ud til min skoldert igen. Vi ses.